Ja, dog. Endnu en gang til noget nyt. My Technology Bjørken her. Der er nok rigtig mange, der godt kender fra din stødsluesmækker her. Som man trykker på knappen, så kan man stå lure og sådan noget hjælp. Der er nok ikke rigtig mange, der tænker over, hvor meget strøm der er i sådan en. Nu kan jeg fortælle, at jeg kan trykke på den her, så vi har slået strøm ud af nettet der. Nu er det så, at jeg ud af en el-tavle og sådan noget, så jeg ved, hvor meget strøm der er en el-tavle. På køkkengruppe og byrum og sådan noget, stort set. Vaskemaskiner og sådan noget. Der bruger man en gruppe, hvor der er 400 volt på. Standard køkken og sådan noget. Så jeg har jo også sådan en måleapparat her. Det kan godt være, at batterierne har været brugt nogle gange. Men her siger den cirka 343 volt. Ja, så kan det godt være, at batterierne de gør sådan, at når de har brugt noget tid, så det bliver den sværere på de batterierne, der har brugt det. Nu cirka 340, så er der sådan noget forholdning. Det brændte batterierne lige var sat i. Så er der på 370 volt. I sådan en der. Så jeg tænker det ikke, altså, eller, det ved jeg, jeg ved ikke, jeg ikke kan blive en, der har bundet dem der. Men vi så spændende til sommer. Se om den virker. Når der er nogle duer og sådan noget. Det ved jeg så ikke, om det er, men det er muligt at lave en strømpistol ud af den. Det var altså lige en idé til nogen på bloggen, der vil gøre det, for den kan købe til sådan nogle steder. Men man må ikke have strømpistol, man må ikke engang have peberspringer mere. Så jeg ved ikke engang, men man kan lave alt muligt ud af den, ja. Men det var bare lige MC Dogstruck her, eller MC Dogstruck, det hedder kanalen så, men ja. My Technology på MC Dogstruck, kan man sige. Og jeg er i gang med at ændre alle navne på nettet. Ja, undskyld, jeg kan sige noget af det. Men jeg er i gang med at ændre alle mine navne på nettet, så MCM-værker bliver udfaset, så der er ikke noget, der kommer til at hedde det, og være rettet. Og hjemmesiden bliver også lukket ned, den bliver ikke genfornyet og udøver i april. Så der kommer til at ske nogle nye ting. Der er pludselig en mail og så videre. Men ja. Hej hej, som dronningen. Vi ses.